Alternativet, og vi møder Nora, hendes mand Thorvald Helmer, Dr. Rank, sagfører Krogstad og Christine Linde, og første ark og anden ark forløber sig over en dag. Og Nora, hun er opdraget til at fremstå i et ægteskab, i et borgerligt ægteskab. Helmer, han vælger ambitiøst at blive selvstændig sagfører og overanstrenger sig livsfarligt. Lægen giver ægteparret et råd om, at de skal have et kurophold. Parret har dog ikke nogen ressourcer til det. Helmer han vil aldrig nogensinde optage et lån, og når hun indser så, at situationen er alvorlig og optager i hemmelighed et lån. Hun lyver så over for Helmer og siger, at hun fik pengene af sin døende far. Hun forfalskede dog sin fars underskrift og som sikkerhed for lånet hos jurist Krogstad. Helmer, han bliver heldigvis rask efter det kurophold, og nu er så Helmer, han er så klar til at tage en ny stilling i banken som direktør. Krogstad, han har en underordnet stilling i den samme bank, og Helmer, han beslutter sig så for at afskedige Krogstad og hjælpe Noras veninde, som er arbejdsløs, til Krogstads stilling. Han vil gerne af med Krogstad, da han skrev falsk en gang, og ikke mindst så var han og Helmer i sin tid dusbrødre. Yes, så har vi lige sådan en spændingskurve, og det går sådan her, at handlingen den starter nede ved starten af kurven, og så kører det op, og så derfra så går det sådan lidt op og ned, sådan lidt bølger hen, og så stiger den ret meget til sidst. Yes. Så har vi kørt Helmer. Han er en arbejdsom mand, og netop lige fået en ny stor stilling i Aktiebanken som bankdirektør. Han var engang meget syg, og han overlevede heldigvis, og det var på grund af det kurophold i Italien. Han er den person, der styrer familien, altså han er sådan overhovedet og tager alle beslutningerne. Det er også kun ham, der står for økonomien i familien. Han er meget passelig med ikke at få nogen gæld eller optage lån, nogen form for penge. Han mener også, at det er vigtigt at spare sammen. Yes, så har vi gode gamle Nora. Nora, det er Helmers kone. Hun er en smuk og ung kvinde, og hendes mand kalder hende den lille sangfugl og ærende. Hun har ikke noget arbejde, eller passer hverken huset eller børnene, da husets stuepige passer det, og børnene passes af Anna Maria. Nora tjener altså ingen penge selv, men beder sin mand om penge, når hun skal bruge noget. Man kan hurtigt dømme hende som selvoptaget, letsindig og forkælet. Egentlig er hun en meget undertrykt kvinde, da hun lever som en slags dukke i et dukkehjem. Hun er meget lydig og naiv i starten over for Helmer. Efter noget tid, så finder hun ud af, hvor ligegyldigt hun egentlig er, når der tages beslutninger. Hun ønsker at have sine egne meninger og holdninger. Så har vi fru Linde. Hun er en enke og har boet inde i byen. Hun rejste så væk og har så kommet tilbage til byen igen nu. Hun har ikke ret mange venner eller ret mange penge. Fru Linde, hun mener også, at Nora selv skal tage mere ansvar og være mere selvstændig. Og hertil så står fru Linde som en modsætning til Nora, da hun selv fremstillede som mod en kvinde, da hun har haft nogle hårde år samt kontroversielle livserfaringer. Fru Linde står også fast omkring de konservative holdninger og værdier omkring ægteskabet. Og hun finder det naturligt og problemfrit, at manden er hævet over kvinden i forholdet. Helt generelt så kører fru Lindes konservative livssyn lidt på samme spor som Helmers. Så er det Dr. Ranks tur. Dr. Rank, han er en nær trofast ven af Nora. Derfor er Rank også villig til at ofre sig rigtig meget for hende. Dr. Rank er også meget sådan dybt forelsket i Nora. Det er ikke nogen hemmelighed i historien. Forskellen mellem Rank og Helmer og deres forhold til Nora. Nora har altid været afhængig af sådan en faderfigur,
som kan passe lidt på hende og sådan på den måde. Hvilket også er fru Linde havde sådan, altså det havde hun, det har fru Linde også anklaget Nora for. Helmer forstår også indirekte at være en slags faderfigur, da han forsørger hende på den måde, som han gør. Og det har Nora så knyttet sig til gennem hele hendes liv, hvilket Rank så overhovedet ikke gør. Rank er mere sådan, ligesom en bedste ven for Nora. Deres venskab består ikke af de samme værdier, som Helmer gør. Nora og Rank har dog det til fælles, at de begge kan udtrykke deres følelser, og at de måske er forelskede i hinanden. De kan dog ikke gennemføre dette grundet ægteskabet mellem Nora og Helmer. Så 7-3, der har vi et citat her, at jeg har slet ikke øvet mig nu til 73 til Noras replik. Ja, det skal jeg nok. Og gennem ikke 1 eller 2 vil Nora gerne være selvstændig og fri, men bliver behandlet dårligt af Helmer. Hvilket kommer til udtryk i dette tekststykke, hvor man også kan se, at Rank prøver at beskytte Nora. Rank sagde til Helmer, du bør ikke sige hende imod, altså Nora. Helmer slår armen om hende. Barnet skal få sin vilje, men i morgen nat, når du har danset, Nora, er du fri. Det med fri og natten handler altså om Linde og Sagfører Krogstad sammen, og det må Helmer ikke opdage. Farvel.